Hej så sammen. I dag har vi fået fri fra skolen, på grund af, at det snærer fuldstændig mega meget. I kan lige selv se her, hvor stort det fylder. Det fylder helt hertil. Det er sæt utroligt. Jeg kan næsten ikke engang gå, det her. Hej! Wow. Jeg kan selv komme herover på baghaven og se, hvordan det ser ud. For det er helt sindssygt, det her. Lille kæft, mand. Jeg ved ikke, om I kan se det, men det er sat med dybt, det her. Jeg vil da tro, det er i hvert fald over de 20 cm, det her. Måske 30 eller 40. Fuck, det er sindssygt. Ja, jeg skulle bare lige have det at vide. Så, vi ses.